I was made to be free. Hej sammen og velkommen til min kanal. I dag der vil jeg vise jer, hvordan I laver en rigtig nem og lækker kyllingeret. En gryderet med kylling og tomat, karry og peanut butter. Det går så godt sammen, kylling og peanut butter og tomat og karry. Og så kommer selvfølgelig også lidt fløde i. Skønt og nem ret. Du kan sagtens tilføje masser af grøntsager, hvis du ønsker det. Det er helt op til dig. Jeg koger med ris ved siden af, for det kan jeg godt lide at servere til. Lad os begynde. Jeg tilføjer lidt olie i en gryde. Tilføjer hakket løg. Og kylling, som jeg bare har skåret ud i nogle mindre stykker. Og salt. Jeg bruger bare mit karry. Du kan sagtens bruge en stærkere karry, men så skal du passe lidt på med mængden, du kommer i. Når kyllingen er stegt, så tilføjer noget passata, og passata det er bare blendet fløde tomater. Tilføjer fløde. Og cremet peanut butter. Jeg vil da retten småsimre lidt i 1-15 minutter, og herefter vil jeg smage det til, så jeg mangler mere salt og eventuelt lidt mere karry. Herefter den karry bliver serveret over ris med lidt frisk persille og lidt græsk yoghurt på toppen. Det kan også skrive på min rigtig nemme kyllingeret. Den er virkelig lækker. Jeg vil næsten sige, at græsk yoghurt eller creme fraise er et must ovenpå, for ligesom at bryde med den fede sovs med peanut butter, men seriøst, det smager lækkert. Mm. Jeg elsker også, hvor hurtig og nem retten den er. Og persillen på toppen, den gør virkelig også noget. Nu vil jeg slutte af her, så jeg kan nyde den her ret, og så håber jeg, at I har lyst til at se med igen næste gang. Hej hej!